velkommen her til vores dagligdag. Så vil jeg lige vise lidt rundt, hvordan det fungerer, det hele, og hvad vi laver i vores dagligdag, når vi ikke spiller ud på stadion. Vi er så heldige, at vi får mad med hver dag, efter vi har trænet. Så det er lækkert. Vi spiser herinde i caféen hver dag, hvor der måske er mange af jer fans, der også får en øl. Så det er egentlig vores sted, hvor vi sidder og spiser. Og der bliver som regel stillet op med god mad herhenne fra Den Røde Okse. Så vi bliver forkælet godt med lækker mad. Og der må vi sige, at der er dem, der plejer at sidde her til sidst. Det er dem, der sidder der nu. Det er Mikkel Vestergaard og Dave. De tager godt fra her i caféen i hvert fald. Ikke? Som I kan se, så er det altid noget lækkert mad. Vi får næsten altid god salat, og så i dag så har vi godt nok lige fået lidt skinke, som ikke spiller helt ind ved alle sammen. Men det er okay. Det plejer at være rigtig godt normalvis. Vestergaard, han skal jo sidde derovre, fordi at, han skal tygge maden godt. Så jeg ved ikke lige, hvad han sidder og tager måske en halv time om at spise. Men det er i hvert fald her, vi spiser. Og kontor spiser også, så vi får faktisk lidt samvær sammen med dem en gang imellem. Så det er også klasse. Jamen, det er så her, vi kommer ind, når vi møder ind til træning. Starter vi med at gå ind ad døren her. Og ja, så er det bare, kommer vi ind her, så går vi egentlig bare henad mod omklædningsrummet. Vi skal møde ind klokken 8:15 hver dag. Så der plejer man at møde ind. Hvis vi så starter med at se ind i det her rum her. Det er udebane omklædning. Det her, de hører til. Ganske glimrende faciliteter til dem også. I hvert fald i forhold til nogle andre steder, må vi sige. Men ellers så, for eksempel når vi har haft en træning eller sådan noget, så bruger folk, eller spillerne til at lave lidt stabilitetstræning og mave, ryg, forskellige ting. Så det bliver det egentlig brugt til. Det er også derfor, I kan se, der er madrasser herinde, så det er kun godt at lave noget selvtræning. Så det næste rum, der kommer, det er fyssen. Der er herinde, hører til herinde, og det må vi næsten sige, det er enmandsbriks, Magnus Legvin. Det er her, han hører til, næsten stort set hele tiden, så den fortjener han i hvert fald at få. Ellers må vi sige, det er også fine faciliteter, vi har herinde. Fysrummet her er lidt for lavt for sig selv, sådan at hvis det er, at man nu skal være lidt alene med fysen eller et eller andet, så kan man gøre det herinde, i stedet for, det kommer til at vise jer senere, hvor vi har et massørrum også. Men det er fint. Den får Magnus. Og herinde, det er så, hvor trænerne de klæder om, men der er vi jo heldigvis ikke særligt til den. Jeg ved ikke lige, om sådan en som Ryan, han måske engang mellem kunne være inde med Niels. Kender han anden fra Lyngby-tiden. Kommer vi herinde? Ja, det er jo bare træneromklædning, eller trænerrummet. Og det er jo her, man får lov til at komme ind, når det er, man ikke lige har gjort det godt nok, eller sådan noget, hvor træneren de lige er fat i en. Nej, det er, hvis der er nogle ting, de skal vise dig fra kampen den anden dag, et videoklip, hvor det er, at du gjorde nogle ting godt, eller gjorde nogle ting skidt, så er det her, du kommer ind. Og så er det jo klart, så er der sådan en som Bertel. Han kan jo godt lide at sidde herinde, selvom han er skadet og sådan noget. Så nyder han at sidde og hygge og snakke lidt med træneren. Og det sker lidt, måske lidt for ofte, men det er godt nok til ham i hvert fald. Det er måske den måde, han måske håber på at komme på hold. Jeg er låst! Men doping står der, og det er egentlig det, vi har brugt til kampe, når dopingen er her og sådan noget. Men ellers så kan I se, så er det målmanden, der er herinde, Lars Vinde.
vindende, der sidder herinde og hygger sig. Og så ved jeg sgu ikke, hvad ham der Musen laver. Så, men nu kommer han i hvert fald med for det her. Men her sidder vinden og hygger sig lidt, ikke? Når han er ude at selv træne med hver dag, når vi er fri, så får han trænet de køller, der var lidt, så det er godt nok.